Wow. Prøv at se noget fint hår, den har. Er det ikke fint? Men ja, hør så sammen, og velkommen til den allerførste vlog her fra London. Og det er faktisk anden dag, jeg er i London, som I nok kan se på hotellet. Men i går, det var for meget kaos, det var for meget rejse, det var for meget intro, hvor der ikke var nogen, der sådan filmede. Så det blev slet ikke vlogget overhovedet. Og så var jeg også bare sygt træt, da jeg kom hjem. Så det, der så skal ske nu, det er, at jeg skal over til det der Capture Event, hvor vi skal op til at spille FIFA 18. Men fordi jeg ikke rigtig har vist jer noget som helst nu, så vil jeg lige hurtigt give jer en rumtur. Og så fordi, at jeg var så træt i går, så sov jeg lidt længere i dag. Så jeg tog ikke bussen med alle de andre. Men i morgen kommer I muligvis i sådan starten af vloggen til at se, hvor jeg sidder i bus med folk som Castro, Bateson og sådan noget. For de bor nemlig på samme hotel som os. Men i dag, der skal jeg selv til undergrunden derhen. Så ja, skal vi ikke bare hoppe i gang med room tour og femstjernet hotels room tour, skal lige siges. Selvfølgelig skal det siges. Du kommer ind af den her dør, så skal der sådan en kort, der hele tiden skal sidde i, og så kan du styre lyset hernede. Det er bare totalt smart. Kommer ned, venstre, det er mig. Så har vi et bad her. Toilet her, vask og badekar. Rigtig mange håndklæder, det er også et. Det er faktisk nice nok, det der. Kommer vi ud, så har vi et spejl, som vi så i starten af vloggen. Hej. Det her, som jeg ikke tør at røre, for så ved jeg, at jeg får sådan en regning på 5 milliarder kroner. Og nogle rigtig fine malerier. Yes. Kører videre, og så kan vi se seng, lampe, lampe, stol, udsigt. Rigtig fint fjernsyn. Og der kan man se, man kan se over det hele. Har vi kufferten. Her skal jeg lave de her videoer, de her vlogs på en ikke så praktisk computer generelt. Heldigvis har jeg taget en mus med, så det hjælper lidt på det. Og ja, her kan jeg så se udsigten ud over London. Vi er i den sydlige del af London. Og der er en cyklist. Så ja, ikke den værste udsigt. Vi er på 11. etage, så det er jo ikke helt tosset. Så ja, nu skal vi bare hen til det der Capture Event, hvor at Matt han også ankommer. Han kunne ikke komme i går, for han er lige for travlt med at vinde årets gamer. Som man jo bare gør. Okay, godt nok, jeg klarer den. Vi tager den næste år, eller bliver nomineret. Og hvis I undrer over, hvad jeg holder i hånden, så er det sådan en officiel FIFA 18 skilt, hvor mit navn står på, og sådan, at det er totalt sygt. Så det går ud fra, at jeg skal have med, så det tager jeg i hvert fald med, og det ser ret fedt ud, så selvfølgelig så tager vi det med. Så ja, skal vi ikke bare komme afsted? Og igen, jeg ved ikke, hvor meget der bliver vlogget derover. Fordi, ja, for det første, så vil jeg gerne optage. Og for det andet, så må der ikke være noget som helst FIFA 18 indhold i baggrunden, eller noget. Jeg må ikke vlogge noget FIFA 18, så jeg skal lige passe lidt på. Så det er ikke sikkert, at jeg overhovedet vlogger inden fra eventet. Men det finder vi ud af til den tid. Godt, så er vi her faktisk nu. Jeg ved ikke, om I kan høre, at der er sådan en maskine, der larmer ret meget. Men vi er her nu. Vi kan se herovre, så står der sådan noget FIFA 18 med Ronaldo og sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg filmer ind, så det film hedder så. Jeg ved ikke, det finder vi ud af, så yes. Så er vi altså inde på det her capture. Oh my god. Jeg har lige tændt kameraet. 3 sekunder senere, så er der en, der pakker Pelle. Der var en, der pakkede Pelle. Fucking Pelle. Jeg ved, om det er et tegn, hvor jeg har godt pakkelok i år. Men ja, jeg beklager, at der er så meget larm herinde. Så jeg ved ikke rigtig, hvor meget man overhovedet kan høre mig. Men når vi er samlet sådan over 100 mennesker herinde, så er det svært at få god lyd. Jeg har min skærm her med regler, det man må, det man ikke må. Software til at optage. Problemet lige nu er så bare, at man ikke kan connecte til serverne. Så det er sådan lidt et problem, men det er fordi jeres server er nede. Ja. Hvad skal man sige til det? Den tilbage, så kan jeg kun spille kickoff. Jeg kan spille karriere. Jeg kunne faktisk godt optage noget karriere i forhold til jer, der gerne vil se, hvordan det der med transfers det fungerer. Så det kunne jeg godt optage. Så ja, indtil videre, så kan jeg spille kickoff og karriere. Man må faktisk ikke spille rejsen, når jeg fundet det. Desværre, det må man ikke. Nå, så det blev det sidste fra vores capture i dag. Klokken er 8. Så vi skal hjem til hotellet nu. Let's go. Thank you. Whoop. Bagerst i bussen, som de seje drenge altid gjorde dengang med helt lille. Nu skal vi hjem, mig og årets gamer, som han hedder, fra nu af til næste år. Så jeg fik optaget kun 2 videoer, fordi vi kunne ikke komme på serveren i så lang tid. Jeg fik optaget 3. Brænden 4, men så skulle vi bare hjem. Ja, vi var i gang med at optage sådan en. Det finder I ud af. Den har I nok. Nej, det finder I ud af. Den her video, den er allerede ude om nu.
og der går et par dage fra hans side. Så skal vi til hver hotel, jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Måske... Og de giver os Sekultuben. Sekultuben, hvis du ved det. Skal... Vil du se hele episode, eller? Jeg vil gerne sige, ja. Det går, vi skal til Sekultuben. Det ved jeg ikke. Det, noget af det. Finder jeg ud af til den tid. Så er jeg ankommet til hotellet, og dårlig belysning åbenbart. Og med jeg, så mener jeg, teknisk set så ankom Mads også. Han ankom nemlig til det her hotel. Det var så ikke lige det hotel, han skulle bo på. Mads har valgt ikke at læse de der mails helt vildt meget. Så han troede, han skulle bo på det her hotel. Og det kan jeg godt forstå, fordi Castro bor på samme hotel. Og den sådan eneste Mads, han sådan virkelig elsker til det her event, det er Castro. Og jeg skal også indrømme, han er også nok en af de få, jeg sådan virkelig ser op til. Men det er kun mig, der fik den ære, desværre. Så jeg er tilbage på hotellet, og jeg kan endelig gøre det her. Åh, det har virkelig været en lang dag. Men ja, klokken er nu. Ja, den er 9:15. Oj. Er det ikke smukt, det der? Gå lige ind og følg. Tak. Shoutout til Madsen Gaming for at give mig shoutout. Ja, der var nok lige en, der lige fik et par 100 følgere. Så hvis du er en af dem, der ikke følger, så følg. Link i beskrivelsen. Så ja, nu skal jeg, det ved jeg ikke. Jeg skal ikke alt for sent i seng, fordi vi skal køre allerede klokken 9 i morgen tidligt til det der ny capture dag. Og i morgen der vil jeg optage mere, fordi på den her harddisk, der ligger 2 videoer. Og den ene, lad os bare sige, jeg kan godt bruge gameplayet, fordi det er packs. Men camet, som selvfølgelig er på det her kamera, det er jeg ikke sikker på, at jeg kan bruge. Da lyden den er virkelig, virkelig dårlig. Jeg tror ikke, at man kan høre mig. Og det er virkelig irriterende. Jeg fik sådan min første pakke. Jeg lavede et vedmål med Mads. Tubeboy kom endda og åbnede pakker for mig. Og det var generelt faktisk en virkelig fed video, hvor jeg fik nogle virkelig syge spil og spil. Eller I får stadig videoen, jeg har set lige meget hvad. Men om det bliver med live reaktion, det ved jeg ikke. Fordi lyden er simpelthen for dårlig. Og problemet er, at jeg har ikke en mikrofon med til London. Fordi jeg vidste ikke, at du måtte optage dit cam direkte. Så det var selvfølgelig bare dumt af mig. Og ellers så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg kan gøre. Jeg kan optage med min mobil, bruge lyden. Nej. Mads siger, at jeg godt må låne hans kamera, hvor der er sådan en ordentlig mikrofon på, modsat mit. Men det kan jeg altså ligesom kun gøre, når han ikke optager. Og han optager selvfølgelig også en del. Men vi er der i 8-10 timer eller sådan noget i løbet af en dag. I dag der var det rent faktisk 10 timer. Jeg var der så ikke alle 10 timer. Og det er jo ikke fordi Mads han har tænkt sig at optage i samtlige 10 timer, så jeg kan godt låne. Men det må vi se på til den tid. Det var bare lidt synd, at vi jo ikke rigtig kunne blive så meget. Og ellers, vi har 1 million FIFA points at gøre godt med, så jeg skal nok få optaget noget. Så optager 2 videoer. Den ene, det blev så uden cam, grundet af, at jeg vidste, at lyden ville være for dårlig. Så det bliver en, hvor jeg snakker ind over, når jeg kommer hjem. Og ellers så skal jeg bare i gang her. Jeg skal have stoppet den her vlog, og så skal jeg smide den over på computeren. Og så skal den redigeres, og så skal den gerne ud i morgen. Og vi må begynde at uploade de her FIFA 18 ting fra den 12. dag. Så det er så tirsdag, vi må uploade. Og der er jeg her stadigvæk, så jeg kan faktisk godt redigere til at have en klar tirsdag. Og jeg skal rejse sådan hjem onsdag, så jeg kan også have en klar onsdag, hvis det er. Jeg vil rigtig bare gerne have videoer stort set til alle dage. Og jeg har også tid til det, men uden mikrofonen, så er det sådan, så skal jeg lave post commentary, så hvor man kommenterer efterfølgende derhjemme. Og det ved jeg ikke, hvor fedt det er, men det kan være, at det bliver nødvendigt. Ellers så kommer der nogle challenges, jeg skal sikkert spille mod Madsen Gaming. Jeg har allerede mødt Madsen, det bliver så dog på hans kanal. Og vi kommer nok til at lave noget pack and play-agtigt. Muligheden er mange, når du har 1 million FIFA points, lad os bare sige det sådan. Så det bliver fedt at komme i gang med noget FIFA 18. Dog, så må vi vist ikke filme The Journey. Så jeg kan ikke, vi må ikke engang gå ind og spille det, tror jeg. Der var sådan papir ved siden af PC'en. Så selv, jeg vil gerne ind og se om det der med FIFA Street, om det er legit, om vi kan få lov at spille det, og hvordan det fungerer, men nej. Så jeg kommer til at lave en masse Ultimate Team videoer. Vi kommer til at, jeg prøver nok at lave nogle squad battles, jeg prøver at lave draft. Vi har muligheder nok, som sagt, vi har alle de FIFA points, vi skal bruge. Og jeg har pakket noget godt, så har jeg ikke sagt for meget. Og det har Madsen også virkelig godt. Det er ikke helt Castro. Castro han har sygt packlock. Og så er det DJ Mario, tror jeg. Eller der er i hvert fald nogen der omkring, hvor han sidder. Der har været okay heldig med en vis ikon. Et vis ikon. I forstår hvad jeg mener. Så det bliver alt for den her vlog, hvor størstedelen helt sikkert bare har været her på hotelværelset. Det beklager jeg virkelig. Men problemet med at vlog til sådan et event er, at hvis der er så meget af skyggen af FIFA 18 gameplay, så må jeg ikke uploade det. Så jeg kan ikke rigtig vlogge derinde, hvad der ligesom er FIFA 18 over det hele. Men jeg håber alligevel, at I nød videoen, og hvis I gjorde, så må jeg gerne smide et like på den.
Ej, vent. Det her, det må være dislike, når jeg lægger sådan her. Så må jeg gerne smide like på den. Hvad er det, jeg gør med mit liv? Og hvis I er ny på kanalen, så skal I huske at trykke abonnere. Smid endelig en kommentar med, hvad I synes, jeg skal optage til den her event. Jeg skal nok gøre mit bedste for at gøre jer alle sammen glade. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Jeg er lidt stolt af mig selv. Lige i det, jeg skal til at trykke render video, så spurgte jeg lige frem til enden for at se, hvor lang videoen den egentlig blev. 10 minutter og 2 sekunder. Selv hvis jeg prøver at få en video til at være så tæt på 10 minutter som muligt, så har jeg aldrig kunne få den så tæt på 10 minutter. Og så når jeg ikke prøver, så sker det. Jeg er faktisk virkelig stolt af mig selv. Og så alligevel, det havde været lidt federe, hvis det sådan var sket med vilje. Men det var fordi, jeg var sikker på, at den her vlog, den blev 8 minutter. Eller, ja, i hvert fald der omkring 7-8 minutter. Men jeg snakkede åbenbart lang tid på det hotelværelse. Så easy at revenue. Så kan det også være, der lige er råd til mad i morgen. Så det er jo fint nok. Og så har jeg ikke mere at sige. Vi ses forhåbentlig i morgen til endnu en vlog her fra London.